Vi har fundet spøgelseshus, og det er ret spooky. Prøv at se her. Hej. Ej, det er ikke mig, der er uhyggelig. Jeg er flink nok. Ej, Rasmus. Døren er åben ind til skuret, men der er fyldt. Hvad ligger der herinde? Okay, der er Det er ret spooky, det her. Det her må man ikke prøve derhjemme, for det er ret for spooky for små børn, der under uendeligheder. Hvad er det? Nej. Tilbage. Vent. Jeg vil lige se herinde. okay, nu holder den op til den. What the fuck er det? Spøgelseshus. Der sætter en nøgle. Seriøst, det sætter en gammel nøgle? Da vi har fundet en gammel nøgle inde i huset, vi kan se et rigtig langt rum. Vi kan se nogle klokker, der står på et, alle sammen, og det bevæger sig ikke. Så nu er vi her. Fuck. Hvad er det? Hvor står den med den helt op i ansigtet? Vi skal se spøgelseshuset. Jamen, hvad var det for en lyd? Hørte du den der musiklyd der? Ja, og publikum, hvis I hørte den, så ved vi ikke, hvad det var. Hvor? Kom, lad os gøre det. Du skal. Det kan jeg ikke. Det er for farligt. Kom nu, lidt mere. Kan du få den op? Det kommer an på, om du vil langsommere. Lidt længere. Vi har åbnet vinduet. Target the objective. Skub den anden vej. The objective is fast. Vi kan så ikke åbne vinduet. Kom, vi går videre. Hvad er det? Hvad er det?